Så først og fremmest, så er jeg også barnebarn af en frihedskæmper, og er vokset op med en morfar, som var ikke kun mærket, men også værdimæssigt frustreret over det, han havde oplevet under besættelsen, og ikke mindst i tiden efter 2. verdenskrig. Det, jeg vil tale om nu her, kommer næppe som en overraskelse for ret mange af jer, men det danske demokrati er ikke kun i krise, men er vel nærmest i en alvorlig dødskamp. Et dansk demokrati, hvor en regering vælger at lyve over for sin befolkning om begivenheder, der faktisk har fundet sted. En regering, der vælger at lyve og ignorere de ofre for den her begivenhed, der faktisk har fundet sted. Og en regering, der vælger at forfølge de vidner, der står frem for at sikre, at retfærdigheden kan ske fyldest, har mistet enhver legitimitet som en folkevalgt regering. Problemet starter der, hvor en politiker har behov for en spindoktor. Når en politiker føler, at spindoktoren er et nødvendigt greb i den demokratiske værktøjskasse, så har man jo i virkeligheden overtrådt den linje, der handler om forholdet mellem politikere og befolkning, og befolkningens krav på total ærlighed fra sine folkevalgte repræsentanter. Spindoktoren betyder, at løgnen bliver hverdag, og at sandheden glider i baggrunden. Og når sandheden glider i baggrunden i forhold til demokratiet, så er det i sig selv et alvorligt overgreb på hele demokratitanken. Den 26. juli 1943 er uden tvivl det vigtigste skæringspunkt i nyere dansk demokratihistorie. Det er det tidspunkt, hvor den danske befolkning, nogle ganske få modige her på Vesterbro, vælger at tage afstand fra en samarbejdspolitik, hvor man fra politisk side har givet fuldstændig køb på helt basale demokratiske og menneskerettighedsprincipper. Når politikerne fører en principløs politik, når en befolkning bliver udsat for en politik, hvor demokratiske principper bliver kastet over højre skulder, så betyder det, at et samfund bryder sammen som demokrati. Den danske samarbejdspolitik medførte grufuld og grusom afvisning af flygtninge ved den danske grænse. Det medførte, at man udleverede jøder og kommunister til tortur og af og til henrettelse. De få vågne her på Vesterbro vækkede de mange sovende og skabte forudsætningen for at stille de folkevalgte politikere til et regnskab for at enten at være principfulde og regere efter de principper, som den danske demokratiske stat var lagt til grund for, eller at træde tilbage. Og politikerne valgte at træde tilbage. Historikere og ikke mindst politikere har efterfølgende forsøgt at retfærdiggøre den her samarbejdspolitik under henvisning til, at det handlede om beskyttelse af den danske befolkning i skyggen af en ondskabsfuld verdenskrig. Men det er nu engang sådan, at det danske folk under samarbejdspolitikken og efter den 29. august 1943 var lige så ufri et folkeslag som hollændere, nordmænd, tyskere, ukrainere, polakker, franskmænd og alle de andre besatte folkeslag. Danskere blev også sendt i koncentrationslejre, og den danske modstandsbevægelse blev aktivt forfulgt og politimæssigt efterforsket af danske politimyndigheder på ordre fra danske politikere. En regering, der i beskyttelsens navn forfølger politiske modstandere og retfærdiggør det her med en overhængende fare for enten som dengang gengældelsesaktioner eller som nu truslen imod terror, lever ikke længere op til de basale frihedsrettigheder, som er grundlæggende for et moderne demokrati, og en regering, der agerer sådan, bør træde tilbage.
En regeringschef, der helt stiltigende accepterer ministre og departementchefers løgne over for befolkningen, fortjener ikke beskyttelse af et parlamentarisk grundlag. En sådan regeringschef fortjener kun én ting, og det er en afskedelse og en rigsretssag. Et hvert accept af brud på demokratiske principper og menneskerettighedsprincipper i den danske stat er det samme som en afskaffelse af det faktiske demokrati. Og det grundlæggende element i det danske demokrati er ytringsfriheden. Og det, at vi alle som borgere kan gøre opmærksom på demokratiske brud på demokratiske og humanitære principper. Enhver, der gør opmærksom på de her brud, og enhver, der gør opmærksom på den misinformation og de løgne, der kommer fra regeringen og fra vores embedsmænds side, burde som udgangspunkt regne med den fulde opbakning fra de 179 folkevalgte, der sidder i Folketinget. De burde være demokratiets fremmeste forkæmpere. I stedet for så er langt de fleste blevet realpolitikkens blinde følgesvende. Den værste form for demokrati er det tilsyneladende demokrati. Et demokrati, hvor en befolkning ikke kan stemme frit, og ikke kan stemme frit på de kandidater, den ønsker at stemme på. I stedet for, så har vi i Danmark et demokrati, hvor vi som befolkning alene og kun kan stemme på de kandidater, som partiledelsen udvælger og opstiller, og det er oftest på baggrund af loyalitet over for den samme partiledelse. Det vil sige, at et demokrati mister sin kritiske stemme og den kritiske interne dialog. Politikere i et tilsyneladende demokrati retter ind efter partilinjen. Politikere i et tilsyneladende demokrati kæmper ikke for andres ret til frihed. Kæmper ikke for andres ret til at tale, som de ønsker. Og kæmper ikke for at beskytte andre imod overgreb, men kæmper alene for at beskytte en regering, en partileder eller partiet over for de kritiske røster. Politikere i den form for demokrati er principløse. Og principløse politikere oplevede vi i Tyskland i 1933 og i Danmark i 1943. Vi lever i en tid, hvor vores folkevalgte samarbejder med medierne på en sådan måde, at medierne svigter deres primære opgave, nemlig at holde øje med og stille politikere til regnskab, når de ikke overholder landets demokratiske spilleregler. Vores folkevalgte svigter de flygtninge, der søger vores beskyttelse under henvisning til den økonomiske byrde. De svigter samfundets svageste med henvisning til jagten på økonomisk vækst. De svigter de grundlæggende principper for sandhed med henvisning til frygten for terror. Og de svigter ytringsfriheden med henvisning til beskyttelse af vores allieredes interesser. Politikere og medier går hånd i hånd hen imod den næste krig, den næste gode krig, den næste korstog. Mediernes aller vigtigste opgave burde være at sikre, at politikere, som ikke forstår, hvad konsekvensen af krig betyder for det enkelte menneske, afholder sig fra at gå i krig. Det er mediernes allervigtigste opgave. Aktivistisk udenrigspolitik er ikke, som det er defineret nu, militær udenrigspolitik. Aktivistisk udenrigspolitik er forhandling, det er dialog, og det er demokratiske forhandlingsløsninger. Den politiske hukommelse, den er alt for kort, og den politiske horisont, den strækker ikke særlig langt. Derfor er 4. maj, 9. april og andre mærkedage, som følger med de her mørkeste år i nyere dansk historie, aktuelle og har en afgørende betydning for det moderne demokrati. Fordi lige præcis de dage giver os mulighed for at mindes forholdet mellem befolkning og politikere. Hvis vi som befolkning ikke lever op til vores ansvar og siger fra, når regeringen bryder de grundlæggende demokratiske principper,
så gør regeringen præcis som den vil. Og den danske befolkning vil langsomt, men helt sikkert, miste enhver reel indflydelse på den politik og den demokratiudvikling, der skal foregå i Danmark. Så det er på tide, at vi alle vågner op og kræver, at vi får nogle principfaste politikere. Tak.